Hej og velkommen til min podcast i dag. Jeg er gået på café med to af mine elever. To af dem, som jeg laver fjernsyn med. Oday og Meta. Og her er traditionen den, at Oday har taget et billede af mig ud fra ørkenen. Det ser sådan her ud. Traditionen er hernede, at man ryger vandpip. Sådan en vandpip her. Og så har vi fået lidt at spise og noget at drikke, og det løber, hele regningen løber op i cirka 10-12 kroner, så det er et ordentligt festmåltid, vi får her. Det sjove ved en vandpip er, når man inhalerer røgen, og så prøver at tale samtidig, så får man en meget mærkelig stemme. Kan jeg lige prøve at høre her. Tak for i dag, min podcast den er slut. Vi ses i morgen.